Danske Jettime er på 2,5 år blevet en succes. Jettime er et atypisk flyselskab, fordi de ikke sælger direkte til kunderne, men til rejsebureauer, der så sælger en samlet rejse videre til kunderne. Et marked, direktør Claus Rehn og Jettime i dag sidder godt på, men som Sterling havde før de blev et rendyrket lavprisselskab. Den gamle Sterling-ledelse meldte ud, at de ikke vil satse på charterflyvninger, ligesom I gør. Tror du, den nye ledelse kunne finde på at gøre det? Cimber har en lang, stolt tradition for at flyve ruteflyvning. Det gav mening, at de ville udvide deres muligheder på ruteflyvningsområdet. Det er også det første udmeldinger, vi har fået, det er, at de vil flyve indrigsflyvning. De vil prøve at se, om de kan samle noget af Sterlings ruteflyvning op. Så du forventer ikke specifik konkurrence? Ikke specifikt fra Cimbers side. Konkurrence, det kommer der fra mange sider. Der er nye spillere, der har meldt sig i København, som er meget kompetente charterflyselskaber. Dem forventer jeg konkurrence. Også hård konkurrence fra. Og det har vi vidst altid, siden vi startede Jettime, at vi ville få konkurrence. Og det får vi også her, og det bliver vi ved med at få, og vi er ikke så naive tror, at den går væk, bare fordi en enkelt spiller forsvinder. Sælger vi noget, Stellan? Over hele kloden blev der solgt færre flybilletter, der meldes som passagertal i frit fald, og store underskud hos flyselskaberne. Hele tiden kan man læse om nye selskaber, der må fyre ansatte og tage fly ud af produktion. Det er jo en ny situation for os alle sammen. Det er en meget dyb krise. Den konjunkturnedgang, vi er på vej ind i, den ligner ikke rigtig noget, vi har prøvet før. Vi ved ikke, hvor den fører os hen af. Det er interessant. nervøs over det? Jeg vil ikke sige, at jeg er nervøs, for det er sådan, når der er en krise, når der er problemer, så er der som oftest også nogle muligheder. Vi har alle sammen en tyrkertro på, at på et tidspunkt bliver krisen afløst af en opgangsperiode igen, og der skal vi alle sammen være klar til at dyrke de muligheder, der kommer der. Hvad gør du konkret? Jeg har lange samtaler med leverandører, flyfabrikanter for eksempel, flyleasingselskaber, både om de forretninger, vi har kørende i øjeblikket, men i høj grad om dem, vi kunne lave på længere sigt. Vi taler meget om at få lagt den her ned på nogle af de andre fly, simpelthen. For når det skubber sig alt sammen med de-icing og ting og sager, så kan vi jo i det mindste beskytte den der. Ikke? Når der på et tidspunkt kommer bedring i økonomien, har Jettime en intention om, at det ikke kun skal være København og Billund, de flyver ud fra. Vi vil lige så gerne flyve andre steder i Europa, hvor markedssituationen tilsiger, at der skal være en god business-to-business provider. Vi har i de forløbende par år haft mange interessante henvendelser om projekter, som ligger langt væk fra kommunen her, men der er ikke noget af det, vi har synes var kombineret lønsomt nok eller overskueligt nok for os til at bide på. Men på et tidspunkt, så kommer der nok et projekt, og så er Jettime klar til at bide til. Det tør jeg godt love dig.